Hold da kæft, er det dig? Ski, det er godt at se dig. Du er kommet det helt rigtige sted hen. Nu skal du bare høre. Egon, han sidder sgu altid i fængsel. Du, så jeg har en plan. Det bliver ski, det er godt. Du skal bare gå ind og booke mig til dit næste event. Jeg tager rundt i hele landet og hygger med alle sammen. Vi skal også lige have en pilsner og sådan, ikke? Det bliver ski, det er sjovt. Gå ind og book nu, så ses vi senere.